Dansk udlændingepolitik kan engang imellem godt være lidt trættende, når det hele lyder som om, at de etniske minoriteter her i landet er skyld i hvad som helst. I fremad synes vi, at vi skal have en fast og fair udlændingepolitik. Det betyder, at vi selvfølgelig skal have styr på, hvem der kommer til Danmark. Men at folk, der har et arbejde, passer deres uddannelse og i øvrigt opfører sig ordentligt, selvfølgelig skal være mere end velkommen og behandles som de medborgere, de er som en del af vores fællesskab.